uge her, der er videoen sådan en video, hvor jeg prøver på at vise, hvordan er min arbejdsuge, den ligesom ser ud. Og jeg prøver at filme lidt sådan dag til dag. Og alle mine morgener, de starter jo stort set ens med en ekstrem meget, meget, meget stærk kop kaffe. Og så sidder Leia og jeg ellers bare og hygger os og spiser morgenmad. Det vil sige, så sådan er det hver anden morgen, for Michael og jeg vil skiftes til at være dem, der står tidligt op, for at bare en af os kan få en lille bitte smule søvn. Men ja, morgenmad og kaffe, det skal der bare til. Og noget af det mest hyggelige, det er jo altså bare morgen med sådan en lille en her. Hun er begyndt at tælle. 1, 2, 10, 7, 8, 9. Hun er meget god til det. Så, men jeg tager dig med her ind i mit arbejdsliv og lidt i privaten også. Og noget af det, jeg synes, der har været lidt svært ved at skulle filme sådan en video her, det er at forsøge at gøre det så ufiltreret som overhovedet muligt. Og det er med morgenhår, det er det sure, det er det søde, og jeg prøver at give det hele. Alle vores morgener og aftener, de starter og slutter med bøger. Og biblioteket, det er vores favoritsted. Leia og jeg vil godt lide at sidde og putte under tæppet og læse gode bøger. Og Mathilde Moos, hun er altså en af favoritterne lige nu. Hende kan jeg godt anbefale, hvis man har sådan en tohårig, der godt kan lide at få læst bøger. Og selvom man jo nok skulle tro, at det meste af en strikdesigners arbejde, det bestod i at sidde med sit strikketøj i sofaen og nyde den dejlige varme kaffe, så er sandheden jo bare slet, slet ikke sådan. Jeg bruger nok i hvert fald 60% af min reelle arbejdstid bag ved computerskærmen med at sidde og skrive. Enten skrive på opskrifter, svare mails, arbejde på nye tanker og idéer, og så har jeg jo mine online medlemsgrupper, der bruger jeg også rigtig meget tid inden. Så lige nu, der er jeg ved at lukke dem ind i medlemsgrupper, eller i mit online patentkursus, som der har købt plads der, og det tager lang tid, for det er helt manuelt her, fordi jeg er sådan rimelig low-key, så de har købt pladsen i min shop, hvor de har skrevet deres navn og deres e-mail. Så går jeg over i Mailchimp, og over i Mailchimp, der ligger jeg deres e-mail ind og deres navn, og lige skriver, hvor de er fra, om de er fra Danmark, Sverige, Norge, fordi folk er forskellige steder fra, og det kan jeg bare godt lide at køre en lille smule statistik på. Og det her med at skal føre dem over nu her, over i Mailchimp, så de kan få mails fra mig, ud over den velkomstmail, de fik, da de købte deres plads, det tager faktisk giga lang tid. Og nu her var jeg gået ind til computeren, og jeg går gerne ind til computeren omkring klokken 10. Jeg afleverer Leia klokken 8, og så er jeg hjemme igen sådan 8:30 cirka, og så fra går jeg lige i bad og sådan lidt og gør mig sådan bare nogenlunde ordentligt. Og så tager jeg lige 45 minutter inde på sofaen, hvor jeg sidder og strikker på et af mine projekter, fordi jeg har jo også en del, der skal strikkes. Det er ingen hemmelighed. Og imens jeg gør det, så sidder jeg og nyder en rigtig god kop kaffe. Og hvis jeg strikker noget, der ikke er helt så kompliceret, så sidder jeg faktisk også og ser en eller anden god serie på Netflix. Men det slutter også der. Nu her, når jeg er gået ind til computeren, så strikker jeg ikke igen før i aften. Og sådan hænger det altså sammen tirsdag, onsdag og torsdag for mig. Og mandagen holder jeg jo fri med Leia. Så derfor den her en dag i min arbejdsuge, der har jeg ikke rigtig taget mandag med. Fordi det er jo ikke min arbejdsuge, der arbejder jeg ikke rigtig. Og det vil sige, så det gør jeg alligevel. Jeg ordner lige en lille smule med de sociale medier, og jeg tjekker lige ind i min online medlemsgruppe, om der er noget, der lige virkelig kræver, at jeg svarer på det. Og hvis jeg kan se, at det kan godt vente til morgen, så svarer jeg først på det her tirsdag. Og det er jo det næste, jeg skal, når jeg har været i gang herinde med ligesom at føre over. Det gør jeg i 15 minutter nu her. Så holder jeg pause fra det, og så går jeg lige over i min medlemsgruppe og tjekker ind derover. Og lige her bag ved mig, der ligger alle strikkeprøverne for patentkurset. Formiddagen,
så bytter jeg min kaffe ud med te, fordi jeg er en af mine 2020 mål. Det er at komme gevaldigt ned i kaffeforbrug. Det var begyndt at blive lidt for kaffehyggeligt. Og jeg kan bedst lide kaffe med sødmælk i. Sådan skummet, varm sødmælk. Og lad os bare sige, det gør, man udvider sig rimelig meget. Og ja, så det bliver skåret fra. 3 kopper om dagen, det er det, jeg gerne vil ned på. Så er jeg tilfreds, hvoraf at en af dem må være med mælk, resten skal være sort. Jeg er der slet ikke endnu. For jeg er heller ikke typen, der kan lide at pine mig selv. Så nej, jeg er der ikke endnu. Nu vil jeg tilbage og få ført ind her. Så kan vi jo lige se, hvor mange jeg kan nå at føre ind på et kvarter. Noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved mine kunder, det er, at de rigtig tit i min shop efterlader sådan en lille hyggelig besked. Og Pia, hun skriver bare her: hvor er det fedt, at du laver de her online kurser. Nu er jeg kommet på Facebook, sådan, så jeg kan være med. Jeg håber lige, du vil informere lidt nærmere om, hvordan det bliver. Tusind tak, hilsen Pia. Hvor er det fantastisk. Så fik man Pia med på Facebook. Det er jo skønt. Og jeg har faktisk et par stykker, som der skriver, at de er nye på Facebook. Men Pia her, hun skrev så, at det var fordi, hun ville være med på mit online-kursus, hun er kommet på. Det synes jeg faktisk er rigtig cool. Dermed ikke sagt, at man behøver at bruge Facebook helt vildt, hvis man ikke har lyst. Det kan også være, at man har lyst. Jeg er jo en af dem, der rigtig godt kan lide de sociale medier, men jeg bruger ikke særlig meget tid, ud over at jeg bruger arbejdstid på Facebook. Jeg er meget mere til Instagram og til min blog og til Pinterest og YouTube. Jeg er jo frygtelig på YouTube. Jeg bruger rigtig lang tid på YouTube, vil jeg også skynde mig at sige. Så ja. Nå, der er jo ikke engang gået et kvarter endnu, og jeg har indtil nu bare fået ført 5 over, fordi hurtigere går det ikke. For nu kopierede jeg e-mailen fra min shop, så sætter jeg den ind, skriver navnet, går ned og tagger, at hun er fra Danmark, tagger, at hun har købt vinter, siger, at hun har givet mig lov til at subscriber, går tilbage i butikken, markerer den som shipped, gemmer, og så skal jeg tilbage igen til den næste, der har købt, og det er jeg nu. Kopierer, eller åbner, kopierer, sætter ind, skriver hendes navn, skriver hun er fra, venter, givet tilladelse, subscribe. Så I kan godt ligesom fornemme, går ind, marked as shipped, sådan der, yep, og tilbage til shoppen igen. I kan godt høre, det er måske ikke lige den hurtigste og mest lette proces, og det er også det, der gør, at jeg inden længe skifter fra BigCartel til WooCommerce, fordi, og jeg skifter også fra, jeg skifter det hele taget til WordPress generelt, og til noget der, sådan, så det er lidt mere gnidningsfrit, det hele. Og så hende her, hun hed Info bare i sin mail, nu har jeg allerede glemt, hvad hun hed, så måtte jeg lige tilbage igen. Det var Christel. Og det sker tit, hvis nogen, de har en e-mail, hvor deres navn ikke står i. Så skal jeg tit lige tilbage og kigge, fordi så har jeg glemt, hvad de hedder. Fordi det er ingen hemmelighed, og mens jeg sidder og laver det her, så tænker jeg også på alt muligt andet. På et kvarter, der har jeg fået lukket 10 ind. Så og lige nu, der er der 221 i gruppen, og jeg har rimelig mange, der skal lukkes ind endnu. Jeg har ikke et direkte tal på, hvor mange vi er 100% endnu. Yes, så er jeg ude af huset, og det er jeg, fordi at hjemme hos, der har vi skrantet de sidste 14 dage, og Leia og Michael, de har været decideret syge. Jeg har selv været nede og ligge en enkelt dag, hvor jeg simpelthen overhovedet ingenting kunne. Så jeg har bestilt sådan en omgang energiterapi. Jeg
fik ikke lavet en ordentlig videoafslutning i går, da jeg kom hjem fra energiterapi hos Stella. Der gik jeg bare ind og fortsatte, hvor jeg slap med at arbejde. Og ja, hen under aften, så sker der det, og det gør der hver aften, at jeg lukker ned for computeren og det. Og så sætter jeg mig ind i stuen og arbejder på et strikketøj, som der ikke er så krævende. Et strikketøj, hvor jeg kan have relativt mørk belysning, mens jeg sidder og ser en god film eller serie sammen med Michael. Så det er tit noget meget lidt ret rillestrik eller glat strik, eller bare rundt i en farve, uden man skal tænke så meget. Sådan har det ikke altid været. Før jeg fik Leia, der elskede jeg, at det skulle være rigtig krævende og virkelig. Men nu her efter Leia, så når klokken den passerer 19.30, så er min hjernekapacitet bare brugt op. Så der bliver det tit sådan noget lidt let strik. Nu, der er det onsdag morgen, og jeg har siddet og strikket ind i stuen og arbejdet på mit design, og nu er jeg gået ind til computeren, hvor jeg er ved at arbejde på både en opskrift og på noget lidt mere hemmeligt. Det er nu blevet sidst på eftermiddagen. Michael, han er inde og hente Leia, så jeg er lige ved at lave det sidste, jeg kan nå, inden hun kommer hjem. Og så holder jeg pause, og så arbejder jeg videre i aften, hvor jeg har medlemsklub. Noget af det, jeg sidder og arbejder med i dag, det er noget så kedeligt som, og jeg har prisstigning i min shop, både på Ravelry og i min Big Carousel shop, og alle mine produkter stiger et sted mellem 10-20%, og nogen endda lidt mere. Og her klokken 12 i dag, der havde jeg jo sagt, at det var frem til der, man kunne købe til den gamle pris, og så nu. Nu er det så den nye pris, og det sidder jeg og er ved at rette, og jeg skal helt så sige, det er jo røvsygt at sidde og rette. Men man kan kun rette et produkt ad gangen, og ja, det er kedeligt. Så, ja, og så er jeg også ved at sidde og se på nogle af de opskrifter, der var gratis, de skal koste lidt nu, og Så ja, samtidig med, så sidder jeg og arbejder på noget til min medlemsgruppe, der handler om vendepinde og forskellige måder at strikke vendepinde på, og det er jo vildt interessant. Og så samtidig med her, der slår jeg lige to fluer med et smæk, for jeg har jo også en Facebook-gruppe, der er lukket og kun for en lille gruppe udvalgte mennesker, hvor det handler om at skal skalere opskrifter op i større end størrelse 46. Og noget af det, man blandt andet bruger til at formgive med, det er vendepinden, hvordan man formgiver brystet for eksempel med vendepinden, for at skabe lidt mere rum, for at give lidt mere 3D-effekt. Og der er det jo ikke ligegyldigt, hvordan man strikker sin vendepinde, om man strikker ned fra og op og op fra og ned. Fordi det, man gerne vil have, man vil gerne have sådan, ligesom sådan en opadgående skrå linje. Men hvis man får lagt sin vendepinde forkert ind, så får man ligesom sådan en nedadgående linje, der kommer til at trække brystet sådan lidt ned mod maven. Lidt mere nødvendigt måske. Og særligt, hvis man har en stor barm, så er man jo ikke interesseret i at få fremhævet, at den er endnu større og måske hænger. Hvor de opadgående vendepinde linjer, det hedder bust darts på engelsk, de ligesom kan få det til at virke, som om man lige får sådan en lille løft. Så ja, det er det, jeg sidder og laver. Og det med vendepinde, det er klart meget mere interessant, end at skal sidde og regulere alle ens priser, for man skal jo ind i hver produkt, åbne hver produkt, skrive den nye pris, bla bla bla, tilbage igennem, meget, meget sjovt at skrive om tyske vendepinde, shadow, skyggevendepinde, wrap and turn, og hvad ved jeg. Meget, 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 meget mere interessant. Men næste gang jeg tjekker ind, det er lige før jeg går live i min medlemsgruppe, og så vil jeg fortælle lidt om den. Der er jo helt lukket nu, du kan slet ikke købe plads i min medlemsgruppe, men jeg vil fortælle lidt om, hvor fedt det er, og hvad du går glip af. Mens medlemsgruppen den kører, så får alle medlemmerne, de får fast en masse kompendier. Der er både nogle gamle, der ligger der i forvejen, men jeg laver også nogle nye mens. Og de her kompendier, det var altså undervisningsemner. Og det undervisningsemne, vi er i gang med lige nu, det er vantestrik og handskestrik nedefra og op. Og det du ser her, det er, at jeg er live i medlemsgruppen. Det er mega, mega hyggeligt, det her. Det er lidt, man kan se lidt som en online strikkecafé, men med lidt mere. Vi
vi hygger os rigtig meget, og de lærer rigtig meget. Jeg lærer rigtig meget, og jeg er helt sikker på, jeg får i hvert fald ikke nogen negative tilbagemeldinger i forhold til det økonomiske. Jeg tror, at alle synes, at de får rigtig meget for pengene. Jeg er ikke live hver uge, jeg er live en gang hver 14. dag. Og det er jeg i forhold til de emner, vi nu har lagt op. Nogle gange er jeg live 2 gange om ugen. Og med live, der menes der altså, at undervisningen den foregår live via video, hvor man kan stille spørgsmål og spørge. Og som du nok også kan se her, så er der sådan en lille smule forsinkelse på det, jeg siger, og den tekst, som kursisterne skriver. Kursisterne, de kan ikke sige noget, men de kan skrive noget. Og det fungerer rigtig, rigtig godt, og gruppen den er ligesom delt op i moduler. Det er torsdag morgen, og jeg har lige afleveret Leia i dagplejen. I dag der får jeg en afsindig lang dag. Nu her, når jeg har afleveret Leia, så kører jeg hjem, går i bad, sidder og strikker en lille times tid på et projekt, der skal være færdigt nu her. Og så er det ellers ind og arbejde på mit tophemmelige, men yderskrevne projekt. Og så henter jeg Leia igen i eftermiddag. Og så skal jeg i aften, der skal jeg ud og undervise hos Knitgarden. Og der håber jeg på at få filmet lidt. For det var meningen, at jeg skulle filme en lille film i går, inden jeg gik live i min medlemsgruppe, så du kunne finde sådan lidt, få et feel af det. Men jeg sætter sådan lidt ind for medlemsgruppen i stedet for. Ja, det tog over en time at putte Leia i går. Hun skulle ikke sove. Så der sad jeg, og det er fint nok, normalt plejer jeg sagtens at kan putte hende, inden det er, at jeg skal have medlemsgruppe uden problemer og nå ned og nå at have en halv time, inden at de går i gang, måske 45 minutter endda. Men i går der havde jeg så 20 minutter, inden de gik i gang, og der var jeg nødt til lige at sidde og forberede mig og læse deres spørgsmål igennem og sådan lidt, så der kunne jeg ikke filme. Det er jo både fordele og ulemper ved at have børn, og fordelen er, at det er fantastisk og dejligt, og de gør en lykkelig, og ulempen det er, at nogle gange så kommer de i vejen for det, man gerne vil, og så må man bare lige sidde lidt om og rette ind. Så. Men i dag der, er min dag ikke så spændende, så jeg filmer nok ikke noget før i aften, inden jeg skal afsted til Knitgarden i Hvalsø, og der skal jeg faktisk undervise 3 gange. Her i løbet af efteråret, eller efteråret i forløbet af vinteren. Jeg har, patent basis, og så har jeg patent øvet, og så har jeg montering. Og ja, jeg glæder mig helt vildt, og jeg glæder mig til at se butikken, for jeg har ikke set den endnu. Jeg har kun fulgt med på Instagram, og det er jo en mega lækker Instagram-profil, så det glæder jeg mig til. Så, men jeg skal nok få filmet lidt. Nu må jeg lige tage mig sammen og komme ind i kampen, og jeg nu gerne vil vise, hvordan sådan en arbejdsuge ser ud for mig. Så vi ses i aften. Og inden jeg skulle hente Leia, så besluttede jeg mig lige for, at det måske var en rigtig god idé lige at tage en tur på romaskinen. Det er jo som sagt torsdag aften, og jeg skal ud og undervise. Jeg skal undervise hos Knitgarden i Hvalsø, der er nær Roskilde. Og jeg skal undervise i patentbasis. Så jeg har pakket bilen og er trillet afsted, og jeg skal skynde mig at sige, at jeg kører på de mindste veje. Jeg gør altid det, inden jeg skal ud og undervise et sted, det er, at jeg kører afsted hjemmefra i ret god tid. Og så sådan cirka 5 minutter før jeg når frem, der prøver jeg på at finde et godt sted, hvor jeg lige kan holde ind og lige holde en lille pause. Og den pause, den prøver jeg simpelthen til lige at samle tankerne og sådan forestille mig, hvad er det, jeg gerne vil have, der skal ske i aften? Hvad er det, jeg gerne vil have, mine kursister skal opnå? Fordi at ofte så ved jeg, inden jeg tager hjemmefra, sådan lige i sidste øjeblik, inden jeg tager hjemmefra, så får jeg sådan en besked om, vi bliver så og så mange. Og der er stor forskel på, om man skal undervise 12, eller man skal undervise 30. Det skal jeg skynde mig at sige. Stor forskel. Og i aften, der bliver vi sådan lige omkring de 12 stykker. Det er det, Louise hun har plads til, hvis hun har solgt den sidste plads. Ellers er vi 11. Så det er rigtig fint. Og 12 kursister, det er helt fantastisk. Det værste, jeg nogensinde har prøvet, det var engang kun at have 2 kursister. Og det er ikke, fordi der var noget vejen med kursisterne. De var søde, de var rare. Men den der gruppedynamik, den forsvinder. Og der forsvinder også den der selvstændighedsfølelse i kursisterne. At de føler, at det kan jeg godt klare uden lærerens hjælp. Uden problemer.
den forsvinder på en eller anden måde, så de bliver meget mere afhængige af, at jeg hele tiden kan sige, er det rigtigt, eller ja, nej, det er forkert, prøv lige at gøre sådan og sådan. Min oplevelse er faktisk, jo flere der er, og dermed ikke sagt, altså 30 og alene, det går ikke, men 30 og med en medlærer på, eller en assistent, det er super fint. Men det der med, at de også ligesom får lov til at hjælpe hinanden, fordi at alle, der er uddannet underviser, ved jo, at det er først i det øjeblik, at du hjælper en anden med at udføre opgaven, at du rent faktisk mestrer den til perfektion selv. Så det der med ligesom at hjælpe hinanden og prøve lidt, og det der med også at prøve lidt, det er også bare super, super vigtigt, når det er, man skal lære noget nyt. Fordi hvis man ikke prøver, og hvis man sådan føler sig fanget i, at man ikke tør, så er det utrolig svært at udvikle sig. Det der med at ture, lige at eksperimentere lidt, ture og træde ud, lidt længere ud, end man kan bunde, det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt, når man skal lære nyt. Og selvfølgelig så skal man ikke træde så langt ud, at man drukner. Det skal man ikke. Og fordi der er en underviser til stede, i det her tilfælde mig, din bil, så er der jo nogen, der holder i hånden og hjælper. De kører allermame stærkt herude. Jeg kører altså nogle vanvittige små veje, hvis man kender området omkring Hvalsø. Så det er vildt, vildt, vildt små veje, og med virkelig kurver. Og jeg har de sidste 10 minutter, der har jeg haft sådan en helt op i røven på mig, og han har givet mig lang lys og alt muligt, fordi jeg har været så fræk kun at køre 60. og det vil jeg sige, det er, fordi der er de der hårnålsving der, og jeg kan sgu ikke se, hvad der kommer forud, for jeg aner det ikke. Og så må man jo køre efter forholdene. Det regner også en del, og det er mørkt. Og vejen er sådan lidt klistret. Så jeg synes, det er okay. Sådan her i januar, pas lidt på. Så. Men nu vil jeg lægge telefonen, og næste gang, at jeg tager den op og filmer, så er jeg hos Louise i Knitgarden. Og jeg håber lidt, at jeg kan få hende til at filme lidt af, at jeg underviser, så du ligesom kan få en fornemmelse af, fordi at rigtig mange af jer, der ser med på YouTube, I ser alle mine videoer på YouTube, og rigtig mange af jer, I er med på alle mine online-produkter, eller mange af dem. Men jeg kunne også godt tænke mig ligesom at få den der følelse af, hvordan det er at sidde i lokal med andre, mens man strikker. Og dermed ikke sagt, at så skal du bare kun komme til mig. Det skal du ikke. Vi er rigtig mange, der underviser i strik, og jo flere forskellige du prøver af, jo bedre. Altså, jo flere undervisere og teknikker du prøver af, jo bedre. Og nogle af dem, som jeg rigtig varmt anbefaler, som der underviser rigtig meget, det er Louise Klint, det er Katrine Vogeløbe, og nu nævner jeg bare nogle her i mit nærområde, som jeg kender. Jeg ved godt, der er mange, mange flere. Vitat Willumsen, ham har jeg undervist med en del gange. Stine Holgaard, Rachel Søgaard, Sanne Fjalland underviser en del. Hun er jo ikke i mit nærområde. Og ja, i det hele taget så udbyder garnbutikkerne, der sidder jo rigtig mange super dygtige garnbutikkerne, der ikke nødvendigvis skriver opskrifter, men som der er knalddygtige undervisere. Fordi det der med at skrive opskrifter og være underviser, det hænger tit sammen, men det betyder ikke, at man er skidegod til begge dele. Min force er helt klart, undervisning, langt højere end det er design. Der har man ikke sagt, at min design er dårlig eller noget som helst. Jeg brænder bare meget mere for at undervise, og så ind imellem, så får jeg ligesom sådan trang til lige at skabe noget nyt og lave et nyt design, altså en ny opskrift. Så yes, vi ses hos Lise. Nå, nå. Og så når man kommer efter at se, så er det jo bare strikken. Ah, men for søren, den passer da. Det selv. Ja, det gør det, når du har fået... Det er den der. Ja, det ser vi så lige, når vi når den anden vej. Det på kommandepunkt. Nogen har flere? Ja, men så tænker I, så tænker nogen måske, så strikker jeg baglæns. Jeg siger, næ, bare fortsæt. I nu har I bare mange masker. Det I gør nu, når I så vender arbejdet om, og skal strikke videre, så kan I se, så er der nogle af de der masker, de mangler jo deres omslag. Og der er amerikanerne, de gør et stort nummer ud af at fortælle, at I skal have et omslag. Men prøv lige, mens I strikker, man ikke selv tænker, hvad det er for en, der skal have et omslag. Det er jeg rimelig sikker på, når man har den i hånden. For I har strikket rigtig mange omslag nu. Nej, så har ikke noget omslag. Ja, nu gjorde jeg det svært, for jeg sagde, at det kunne være svært, ikke? Jo, men nu ja, er du kommet til vrangsiden? Så sidder jeg her i bilen og er på vej hjem, fuldstændig flad, og klokken den er
22, 34, og jeg er halvvejs. Jeg er ude af alle hårnålsvingene, og nu er det bare direkte ud på motorvejen, og så kort derefter på hovedvejen, og så er jeg næsten hjemme. Så det er fantastisk. Jeg er helt flad. Det var mega, mega fedt. Totalt dygtige kursister og sjove kursister og et dejligt, dejligt sted at undervise. Og en fantastisk butik, og jeg har da også fået lidt med hjem i tasken. Jeg har noget lækkert isærgarn med hjem, som jeg skal strikke lidt i. Og jeg fik en pludselig trang til en pink sweater. Det kender du sikkert godt, det der med, at trangen falder over en. Og så må man jo bare gribe den. Så yes, nu skal jeg hjem, og i morgen, så skal jeg ud på et hemmeligt projekt, så jeg er spændt på, hvor meget jeg kan fortælle i morgen. Jeg kan nok ikke fortælle så meget, men du kommer nok med på lidt af min dag. Og selvom min arbejdsdag den jo først slutter, når jeg er hjemme her lige om lidt, så starter min arbejdsdag også relativt tidligt i morgen. Og det er måske også derfor, at nogen af jer kan forstå nu, hvorfor jeg blandt andet holder fri om mandagen, fordi jeg arbejdede jo både aften i går, og jeg arbejder aften i dag, samtidig med at jeg også har arbejdet hele dagen. Så man skal også huske at holde fri og nyde livet og nyde sine børn. Så er jeg på vej på job, og i dag der arbejder jeg ikke derhjemmefra. Jo. Så, men heldigvis så skal jeg ikke så langt. Jeg har bare lige en lille lækker gåtur, og så er jeg fremme, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og jeg kan ikke helt fortælle dig, hvad det handler om, men det kommer jeg til. Det er fredag, og jeg er ved at redigere videoen her fra en uge i mit arbejdsliv. Og normalt kommer der en ny video op for mig hver fredag på min YouTube-kanal. Jeg havde også troet, at den her den skulle op fredag. Men jeg har faktisk besluttet mig for at tage lørdag og søndag med, og mandag. Sådan, så den ligesom starter fra tirsdag til tirsdag. Så det var altså noget, jeg besluttede undervejs. Og det besluttede jeg af flere årsager, men hovedårsagen til, at jeg besluttede det, det var fordi, at jeg synes pludselig, det blev rigtig meget snak. Og jeg fik ikke vist helt så meget strik, som jeg rigtig gerne ville vise i forhold til, hvor meget jeg faktisk også strikker. Og det er jo fordi, det hele, som jeg arbejder på lige nu, det er ret hemmeligt. Så jeg tager simpelthen både fredagen og weekenden med. Og jeg kan ikke vise ret meget for fredag, fordi der har jeg også arbejdet på det tophemmelige projekt, som jeg jo snart kan løfte sløret for, men ikke endnu. Så du må undskylde. Det er også rigtig, rigtig nederen, at jeg bliver ved med at sige, at jeg arbejder på noget tophemmeligt, og det kan jeg jo sagtens sidde og sige. Men det gør jeg. Og ja, lige nu, der sidder jeg lige og redigerer det, som jeg har gang i. Og dermed også tog den her beslutning om, at nu skulle der lige ske lidt mere. Og jeg tænker faktisk, jeg har fået ret meget post her i løbet af ugen med garn. Og i morgen, når lyset er bedre, så vil jeg vise dig nogle af de der rigtig fine, fine ting, som der er kommet med posten. Der er for eksempel kommet noget mega sprødt garn fra Langgarn, og der er kommet det fineste strikkegear fra Knit We Do. Og en knitting bullet journal. Og det tænker jeg, hvorfor ikke også lige vise lidt af det? Og så vise lidt af, hvordan jeg ellers også arbejder. Og så har jeg også i den her uge her fået åbnet op for patentgruppen. Og vi går live i næste uge. Altså i ugen, der kommer nu her. Så har jeg tænkt, men det er der også nødt til at vise. Jeg er nødt til at vise de her fantastiske patentstrikker. Så det skal nok blive. Det er lørdag morgen. Og ja, jeg har fået lidt ondt i halsen. Leia og mig, vi er stået tidligt op. Det er sådan, at det gør man jo, når man er to. Så Leia, hun sidder og tegner og ser Mickey Mouse, mens at jeg sidder og strikker. Så prøv lige at se her. Er det her ikke bare en mega, mega fed snor? Den er jeg sådan rigtig godt tilfreds med. Jeg kan godt lide de her små detaljer lige her med, at der er snoninger herinde i snoningen også. Så et godt lille tip, når man bare har sådan en enkelt snoning, det er altså at bruge strikkemarkører her til lige at holde styr på det hele med. Ja, og så har jeg ryggen her forstykket, og jeg glæder mig rigtig meget til lige at kunne vise lidt mere. Og det kan jeg jo forhåbentlig mandag morgen. Jeg synes lige, at jeg vil vise min fine nye strikketaske fra Susanne.
Og Susanne, hun har jo altså det her mærke her, der hedder Blue and Greens. Og jeg synes, den er helt fantastisk. Den har nogle gode lommer herinde i hver side. Den kan lukkes med træksnor og har de her fantastiske gule knopper. Ja, det er kaffe, I kan høre i baggrunden. Og så synes jeg bare, den er smuk. Jeg elsker de her tekstiler, hun vælger. Leia, hun er lige blevet puttet. Det er lørdag, vi har været på lejedate hele formiddagen. Og nu skal jeg bare sidde heroppe og se en god film lige om lidt, mens jeg strikker, for jeg har nemlig en deadline. Så jeg sidder her i min seng, og så skal jeg ellers bare lige have strikket igennem på den her, mens Leia, hun sover. Og det herovre, det er sådan de fleste af mine opskrifter, de begynder. De begynder med sådan en halvregnet færdig håndskrevet opskrift. Og så skriver jeg videre i den, og så skriver jeg den ind og graduerer den, og så bliver den sendt ud og bliver strikket op igen. Så hvis I så, jeg sidder altså her med en beta-model, der sagtens kan være nogle ændringer i forhold til. Og jeg arbejder jo med den her europæiske skulder her, og det er en skulder, der ligger sådan lidt bag på ryggen. Altså sømmen ligger sådan lidt bag nede på skulderen, og så kommer forstykket op her, og så strikker man ærmer ud her. Men samtidig med den europæiske skulder, den laver man normalt med en ærmekuppel. Den har jeg så valgt at lave med lige tilsatte ærmer, fordi det er det her super, super bløde her. Så, men jeg er spændt på at se, hvordan den bliver, når den lige bliver vasket og blokket og sådan noget. Men nu skal den lige strikkes færdig først. Hvad er der mere nede i tasken? Kan du se, hvad der er mere nede i tasken, skat? Sidste gang. Er der mere garn? Kan du prøve at åbne tasken, så jeg kan kigge ned i den? Og så var der banderoler nede i os. Hvad gør du med banderolerne? For hesten dem på. Okay. Så den fået armbånd på? Det er sådan, at jeg faktisk fik strikket en del i går, men som du nok kan høre, så det er mig, der har fået børnepesten nu. Så ja. Og nu vil jeg gerne tegne, så nu skal vi til at tegne lidt. Hvad har du der, skat? Ah, det er også flot, ikke? Ja. Men hvad hedder det? Jeg regner med, at jeg skal have strikket forstykket færdig i dag, hvis jeg er heldig. Men nu får vi også se. Ja, men inden jeg kan strikke videre på denne her, så kunne Leia bare rigtig godt tænke sig lige at sidde og tegne den her. Hun har fået det her sæt her af sin moster. Jeg viser lige her bagpå, for det er ret genialt. Der er sådan fire forskellige tegninger indeni, man kan tegne. Og så åbner man. Det er dækket af sådan et lag plastik af en art, og så kommer man maling ind i, og så kan man lave præcis ligesom fingermaling. Og når man er færdig, så kan man skylde dem af og bruge dem igen, eller man kan gemme dem og hænge dem op. Vi bruger dem en lille smule, vi bruger dem overhovedet ikke dagligt, og slet ikke hver gang vi tegner. Men lige nu, der synes Leia, det er sjovt, og det kunne være meget mere hyggeligt, hvis det lige var det, vi lavede her til morgen. Så jeg tror, det bliver det, vi lige skal. Når jeg putter Leia til hendes middagslur, så plejer jeg faktisk at sidde og arbejde lidt imens. Jeg tjekker ind i mine online-grupper, og jeg tænkte lige, at du skulle prøve at se, hvordan det ser ud inde i mine online-grupper. Både når jeg er live, men også når jeg bare sidder og svarer spørgsmål. Her der er live i min online-medlemsgruppe, og der er altså ikke lyd på, fordi at når jeg laver skærmoptagelse, så kan jeg ikke gemme med lyden, så desværre. Ikke når jeg gør det fra min telefon. Det kan jeg måske fra computeren. Det har jeg faktisk ikke rigtig prøvet. Så, men jeg filmer jo med min telefon, når det er, jeg er online. Og folk, de kan skrive en kommentar og stille spørgsmål, mens vi er live. Og jeg kan vende kameraet den ene og den anden vej. Og ja, jeg sidder lige her og er vildt glad for, at Facebook endelig har ladet mig skrive kommentarer i gruppen, fordi at jeg har haft en 14-dages tid, hvor jeg ikke selv kunne sidde og skrive og læse kommentarer fra telefonen, men jeg kunne godt over på computeren. Så jeg sådan sidder og både været med fra telefon, og så sidder og læser alle kommentarer over på computer. Sådan er det jo nogle gange med teknikken, men det må jeg sige. Jeg synes, det er okay, for alternativet det var, at
jeg skulle købe sådan et medlemsgruppeværktøj, og så ville prisen for min medlemsgruppe være langt højere, end det den er i dag. Eller også så skulle jeg have mange flere med, og så skulle det jo måske være på engelsk, og det synes jeg ville være ærgerligt. Så, men ja, jeg har en masse trofaste medlemmer, der har været med fra dag 1 af, og så har jeg også fået en masse nye her i år. Vi er jo lige gået i gang, og ja, vi er live i min medlemsgruppe hver onsdag aften, eller hver anden onsdag om aftenen, i en lille times tid. Og det er bare super, super hyggeligt og virkelig lærerigt. Lige nu der arbejder vi med vanter, fingervanter og halvvanter. Min patentgruppe, den er ikke live endnu. De har lige fået tilsendt e-mail og kompendie. Og så er jeg åbnet op for gruppen. Det er slet ikke alle, der har fundet ind i gruppen endnu. Men nogen, de er jo så flittige, at når de modtager deres kompendie, så går de straks i gang med at strikke. Og det er jo ikke sådan, at bare fordi vi ikke er gået i gang endnu, sådan rigtig for alvor, at jeg så ikke svarer på spørgsmål. Det kan jeg sagtens. Så jeg tjekker lige ind en gang om dagen i medlemsgruppen og tjekker spørgsmål. Og lige skriver lidt opmuntrende ord og sådan noget. Så vil jeg sige, at mit daglige arbejde hver evig eneste dag, det består i at få tjekket ind i grupper. Og udover at jeg har mine to betalte grupper her, så har jeg jo også grupper for teststrikkere, for folk, der teststrikker for mig. Og jeg har en anden gruppe, som der ikke er kommet rigtig i gang endnu, men det gør den her, så snart jeg lige har fået skrevet lidt færdigt på noget design, der er til store størrelser. Altså min egen størrelse og op. Se lige de fine vanter der, at Katja hun har lavet. Katja hun har en masse fantastiske hunde, og de inspirerer hende til hendes strik. Og det er helt vildt at se, hvor langt er Katja hun er nået her. Hun har været med i medlemsgruppen siden start, fordi hun gerne ville strikke en sweater. Og så har hun været på min strikkebootcamp. Og nu er hun også med, både i patent- og medlemsgruppen, så hun giver den altså max gas. Katja, og det synes jeg er vildt, vildt fedt, når nogen de får så meget blod på tanden, at de bare giver den gas. Og Katja, hun er dansk og bosiddende i Sverige, så for hende der vil det være, det er ikke umuligt at komme, for hun kan bare tage på nogle svenske kurser i de svenske strikbutikker, der er masser, ved jeg, for jeg har jo selv undervist en del i Sverige. Men hvis hun gerne vil have strikundervisning på dansk, fordi det ligesom er måske er lidt lettere på ens modersmål, så er det jo et super godt alternativ at kunne være med i de her medlemsgrupper. Og ja, hun er jo ikke næse, har det sådan. Jeg får rigtig mange beskeder fra folk, både i ind- og udland, der er rigtig glade for, at medlemsgruppen og af mine andre online kurser, at de er online, fordi det gør simpelthen, at man kan have en helt anden tilgang til sit kursus, end man ville kunne, da man skulle ud i butikker. Og det kan være forskellige årsager til, at man ønsker det sådan. Ja, mine notifikationer, de er fuldstændig håbløse efterhånden. Jeg har rimelig mange. Så men nu er jeg tjekket ind i patentgruppen og lige giver adgang til en masse her. Og der kan jeg se, der skal jeg lige have sløret, så jeg kan se koden. Så, og ja. Patentgruppen, den ser en lille smule anderledes ud end medlemsgruppen, men ikke meget. Og der er også mange af de samme med. Og det fede det er, at for eksempel så bridser hun op der lige, kode, det kan være, der er en fejl i kompendiet, for jeg kommer til en forkert video. Og så skal jeg lige ind og svare på, er det en fejl i kompendiet, eller er det fordi, at din cache på din computer lige skal opdateres, fordi Britta, hun er med på rigtig mange af mine kurser. Og så kan det godt være, for jeg skriver i en masterfil hver gang, at det så er noget, der hænger ved, at hendes computer ligesom husker sådan et rest. Så det skulle vi lige finde ud af. Og mens jeg sidder her og redigerer videoen, så har jeg endnu ikke fundet ud af det, for det er først mandag, at jeg lige ser på det. Fordi i weekenden, der holder jeg faktisk fri fra at gå på computeren og tjekke op på den måde. Så, men jeg holder ikke fri fra at gå ind og lige skrive en lille besked, eller opmuntrende kommentar, eller give en lille hurtig hånd med til et eller andet, der er brug for. Og ja, det er jo det fede, at man både kan tilgå fra telefonen, fra iPad og fra computer, og at det er på Facebook på den måde. Det er jo ikke det hele, der er på Facebook, fordi det er alle mine kurser, de er ligesom delt op, sådan, så det er en del, der kommer på mail, som man kan gemme på sin computer, og så foregår alt det sociale. Det foregår ligesom over en lukket Facebook-gruppe, som man bliver medlem af og skriver et kodeord. Når man har købt, så bliver man lukket ind.
Så man ser lige, hvor flittige de er allerede, og vi går altså første gang på torsdag. Nogle er allerede færdige med opgave 1, og så tænker jeg, så skal de vente et stykke tid. Eller også, så kan de jo øve sig lidt mere og blive endnu dygtigere. Så, og rigtig mange, de glæder sig til at lære at fikse fejl, fordi de har jo allerede øvet sig rigtig meget i at strikke baglæns, som de skriver. Og det kan tage lang tid i patent, for det er jo sådan i patentstrik, der strikker man jo 2 pinde frem og tilbage, når vi strikker frem og tilbage som her, før man faktisk har strikket 1 pind, og man kan faktisk ikke rigtig se, at man har lavet en fejl, inden man er nået i hvert fald 4 pinde op. Selvom vi kun har 15 masker på pinden, så er det jo træls. Og det kan jo være, at man når 6 eller 8 pinde op, inden man overhovedet opdager dem. Og hvis man strikker som mig, så kan man nå rigtig langt, fordi man glemmer at kigge rigtigt på sit strikketøj. Så. Men heldigvis så kommer vi jo videre til fejlfinding. Og hvis du sidder her og tænker lige nu, jeg vil da bare så gerne have været med på det der patentkursus, så er det desværre for sent. Der er lukket for mit live patentkursus, men jeg har mit undervisningskompendie. Det er til salg inde i min shop, og det, der kan du sagtens lære patent ud for det. Du får bare ikke hele den sociale del i Facebook som her, hvor man har tilgang til mig, hvor man kan skrive og spørge, hvis der er noget, man er i tvivl om. Du har simpelthen kompendiet, og det er det. Og der er en masse videoer i, at de er på dansk, og det er mig, der har lavet dem alle sammen. Så. Og der er også en masse i, som jeg ikke har liggende her på min YouTube-kanal. For det er sådan, at jeg har absolut lige så meget, der er hemmeligt på min YouTube-kanal eller skjult, som jeg har, der er offentligt tilgængeligt. Og de fleste videoer, de får i mine kurser, det er jo de skjulte, og nogle gange så får de også en offentlig. Fordi at nogle videoer, der er ikke grund til at lave 2 gange, hvis jeg har lavet dem i forvejen, men der er rigtig meget at lave til mine kurser nu her, som jeg ikke udgiver. Jeg uploader faktisk et sted mellem 25 videoer om ugen her på YouTube med strikbar. Så man kan sige, at mit arbejde er blevet en lille smule at lave YouTube-videoer. Også selvom de ikke kommer alle til gode, og at langt de fleste de kommer kun betalte medlemmer til gode. Men det er jo fair nok. Så. Men nok om patentskolen her og min medlemsklub. Nu vil jeg tilbage igen. Jeg synes lige, at vi viser de 2 farver, som jeg er ved at strikke mit design til Filculana i. Og den grønne her, søgrønne, det er jo en Massi nummer 619. Og den blå, det er en Telia, altså en silkemohair. Og farven, nu skal jeg finde den her, det er 348. Og lige nu, når man strikker dem sammen, så prøv lige at se, hvor virkelig, virkelig lækkert det bliver. Jeg er helt vild med det. Så tænkte jeg lige, at jeg vil vise dig nogle af de ting, som jeg sagde blandt andet, at der var kommet en masse med posten i løbet af den her uge her. Men det første, jeg lige vil starte med at vise, det var, at jeg jo købte lidt garn, da jeg var ude at undervise. Og jeg købte jo blandt andet denne her. Sygt. Alpakaen her. Og det er alpaka 3 fra Isager, og det er sådan en helt ny alpaka. Den er det, man kalder kabelspundet, fordi den er spundet sådan en kabel her. Og det er 50% alpaka og 50% uld, og 50 gram løber 125 meter. Og det, jeg havde tænkt mig, at jeg skulle med den her, det er at strikke min opskrift, Charlottes yndlingssjal. Den skal jeg lige prøve at se, hvordan den gør sig i det her garn her. Og jeg valgte den her farve. Den hedder farve 33 fra Isager. Og jeg valgte den her farve her, fordi det var den, jeg bedst kunne lide. Der er ikke så mange farver at vælge endnu i det her garn her. Så yes, nu kan den lige komme ud af billedet. Men jeg købte ind til lidt mere. Det var ikke der, det startede. Det hele startede med den her. Den er mega sprød. Det er Isager Spinny, og det er farve 19. Det er en mega lækker pink. Og jeg trænger lidt til en pink sweater, men fordi jeg ikke... Den her er meget kold. Det kommer ikke helt tydeligt frem på kameraet, men den er meget kold. Og det vil betyde, at jeg er bedst, fordi at jeg bærer ikke kolde farver super godt. Jeg kan godt bære dem, men jeg bærer dem ikke super godt. Det betyder, om vinteren, hvor jeg er lidt blegere end jeg er om sommeren, der vil jeg have svært ved at kunne bære den her. Derfor så peger jeg den med en lidt mere varm silkemohair. Og den her, den hedder farve 28. Så jeg blander altså en kold og en varm. Og de har jo slet ikke samme farve. Altså overhovedet, eller jo, de er begge 2 røde. Det er en pink og en lidt mere orange lyserød.
her. Dem skal jeg blande, og jeg tænkte simpelthen, at jeg skal strikke en sweater til mig selv. Hvordan den bliver, det ved jeg ikke helt endnu. Så det har jeg ikke. Jeg har bare købt garn til den. Og så kom der jo en dejlig, dejlig pakke til mig fra søde Birgitte, der har en knitwear. Jeg havde bestilt selv den her bullet journal for Nessers. Og jeg vender om og filmer ned i den lidt senere. Og så havde jeg bestilt en strikkepind, fordi at jeg mangler at prøve de her Pony Perfect. Dem mangler jeg at prøve af. Og når jeg nu flotter mig med at have sådan en guide til gode strikkepinde, så og rigtig mange har spurgt til de her Pony Perfect. Og jeg har ikke noget godt at sige om dem, for jeg har ikke prøvet dem. Så det betyder, at jeg har heller ikke noget dårligt at sige om dem. Det jeg kan sige, det er, at jeg i gamle dage strikkede på Pony, og da jeg opdagede Nitpro, da de ligesom kom frem der i, jeg tror det må have været 2006 eller 2007 måske, så gik jeg over til Nitpro, altså ret hurtigt, og skippede de her ponypinde fuldstændig, for i gamle dage, der var wiren på Pony mega træls, for at sige det pænt. Men så Birgitte og jeg, vi sætter jo et netværk sammen, og så Birgitte hun skrev og spurgte, om hun ikke måtte smide et par andre ting med i, og det siger man jo ikke nej til. Birgitte hun har fået lavet sådan et lækkert etui her. Det er, hvad hedder det, et etui til strikkepinde med wire, og der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rum i den her. Den rummer jo på ingen måde alle mine strikkepinde, men der kan ligge mere end en i hver rum. Så man kan måske have alle 3,5'erne i en og sådan noget, så tror jeg, at det er sådan, hun har tænkt lidt. Og så knapper man den. Den er lavet i filt, kogt uld. Og så heromme bagved, der har hun sit fine logo i læder. Men som om det ikke var nok, så Gitte, hun kender mig godt nok til at vide, at sådan noget her, der er sådan en lille smule unicorn lækkert. Det vil jeg ikke kunne stå for. Så jeg har fået sådan en lille taske med. Jeg har ingenting i den endnu, for jeg har ikke helt besluttet mig for, hvad der skal være i den. Den er vildt flot. For jeg har en anden en, hvor jeg har alt mit gear i. Men jeg kunne godt forestille mig, at det her det skulle være sådan en grab-and-go-taske, til når jeg ligesom skal ud på farten og have mit striktøj med, hvor der skal ligge en saks ned i, lidt strikkemarkører, en stoppenål og sådan en til at spænde wirene med, og et centimetermål selvfølgelig. Altså sådan lige essentials, hvad man kan bruge. Fordi så ned i, der kan man jo også lige lægge mobiloplader, hvis man nu lige skal afsted eller et eller andet. Smart, så det ikke bliver væk. Udover denne her, så fik jeg jo også den her enormt lækre projekttaske her, og det er fra Relove and Roses. Udover at lave de her mega lækre projekttasker, den her, den hedder nummer 5, så laver de også noget enormt lækkert tøj, og alt tøjet, det er lavet ud af gammel stof. Og jeg læser lige det på engelsk, så jeg beklager mit engelske. This product is made of vintage fabric. There may be a sign of use. See it as a reflection of love from the former owner. Handle with care. Og så hedder de snabelag Relove and Roses på Insta. Og nede i, der er der jo en lomme. To lommer. Og det hele, det er ligesom, det er kviltet med et lille lag. Jeg tror, der er sådan en lille lag vat i mellem stoflagene, for at få dem til at holde lidt ekstra kviltet. Og lommeposerne herinde i, de er også kviltet. Og nu skal jeg lige have lidt op her. Det er først det næste, jeg skal vise jo. Så. Nede i her, der er der de her lommer her. Og i den ene side, der er der sådan to lommer. Sådan to rimelig store lommer. Der kan være plads til en stor mobiltelefon og... Skal jeg lige se. Den kan i hvert fald ikke være dernede i. Så stor er den ikke. I den anden side, så er der nogle mindre lommer. Sådan her er de. Der kunne man have strikkepinde nede i, eller et eller andet. Det jeg forestiller mig, når jeg er i gang med et projekt, så ligger jeg jo det garn ned i. Jeg vil gerne strikke den her sweater her. Så ligger jeg garnet ned i. Hvis jeg har en printet opskrift, så ligger jeg den ned i, og den kunne jeg jo folde sammen og lægge ned i de der rum der. Jeg er ikke god ved mine opskrifter. Jeg scanner dem også. Hvis det er en papirsopskrift, så scanner jeg dem altid ind og har dem i iBooks. Det foretrækker jeg. Og så kunne jeg lægge strikkepindene ned i, jeg skulle strikke med.
Og dem kunne jeg jo lægge ned i de små tynde rum. Det er der i hvert fald plads til. Og lugten. Så passer man ligesom godt på sit strikketøj på den måde. Så slå en lille knude på. Så passer man godt på sit strikketøj. Det var, hvad Birgitte hun havde sendt til mig. Så var jeg jo på tekstilmesse i Vejle, der er den to gange årligt, det er business to business, det er altså garngrossisterne, der kommer ud, sådan så er garnbutikkerne, de skal shoppe lidt ved dem, og designerne kommer også. Og vi går rundt og snakker med vores kunder, som der jo er garnfirmaerne, og kigger på garn, hvis der er noget, vi godt kunne tænke os at designe i. Og Langgarn, de har jo den her, der hedder Splash. Og det er sådan en et kabel, også kabelspundet, men med sådan nogle flags ned i. Der er splash eller pletter, farvepletter. Og de er orange og gule og pinke. Og den her farve her, den hedder 984 hedder den. Og 100 gram løber ca. 250 meter. Og den består af 77% bomuld og 23% polyakryl. Og normalt så er jeg ikke super vild med, at der er så meget akryl i. Men til denne her, med de her nede i, jeg tænker, der er en del af det der polyakryl, der går med til at spinde den her, eller strikke den her strømpepose, som det ligger nede i. Og så er resten af det bomuld, og de har ligesom taget lidt med for at kan give noget hold og noget elastik. Er min forestilling af det der, for nu er jeg jo ikke inde i deres garnhoved, sådan super godt. Man kan næsten se de her pletter her, kan man ikke? Jo, det kan man godt. Det er Lejas lejekøkken, jeg kan se i baggrunden her. Jeg har ikke ryddet op, inden jeg kom med herinde i stuen. Og sammen med dem, jeg vil arbejde i striber eller i flader. Enten gobelinstrik eller striber. Jeg har ikke besluttet mig nu, og det bliver en vest. Sådan en løs vest eller top kan man bruge den til om sommeren. Om vinteren kan man bruge den som vest eller efterår, forår, vinter. Og kun om sommeren kan man bruge den som top. Imellem der vil jeg strikke den her lang læs. Og prøv nu lige at høre her. 58% mohair, 42% silke. Det her, det er den mest sprøde silke mohair på markedet lige nu. Den her fra Langgarn, og så onions. Det er dem, der indeholder mest silke, og jeg er altså helt vild med den her. Den er heller ikke lige så langhåret som mange af de andre, men den er stadigvæk langhåret, det kan du se. Den har masser af halo, eller gloria, som vi kalder det på dansk. Og ja, striber af en art eller et eller andet. Jeg har ikke helt besluttet mig endnu. Jeg håber, jeg har garn nok, for jeg sagde, at jeg kunne sagtens nøjes med to nøgler, for den skal også strikkes ret løst. Men nu får vi at se. Det er i hvert fald noget af det næste, der skal på pinden, og det var det, der er kommet ind ad døren til mig, af ting, som jeg vidste, der kom. Men så på messen, der spurgte det garnfirma, der hedder Sevik, så spurgte de mig, om de ikke måtte sende sådan en prøvekast til mig. Og det måtte de jo gerne. Så den finder jeg lige frem, for der har jeg lyst til at vise dig noget af det. Det er ikke alt i den her kasse her, jeg elsker, det skal jeg skynde mig at sige. Men de kender mig heller ikke, så det er klart, at de spurgte bare, om de måtte sende sådan lidt af hvert. Så jeg fik lidt glimmergarn. Den her, den her leger jeg jo helt vild med. og jeg kan også rigtig godt lide farverne. Det jeg ikke er helt så vild med, det er, at det er superwash-behandlet. Det er 72% superwash-behandlet uld, 24% polyamid og 4% polyester, altså glimmeren. Så det her, det bliver nok ikke mit yndlingsgarn, og jeg kommer nok heller ikke til at strikke noget af det til lejers store fortrydelse. Så, men så fik jeg nogle af dem her, og dem her er jeg vild med. Recycled jeans, så det er altså genbrugsgarn,
Og det giver rigtig, rigtig god mening, synes jeg. Og dem kan jeg rigtig godt lide. Og jeg har selvfølgelig fået farveprøver på det hele, men jeg kan faktisk ret godt lide de her farver her. Så dem her, dem beholder jeg. Dem skal jeg finde på noget af. Og jeg tror måske bare, det var to af dem. Yes, de her tre her. Så fik jeg noget her. Papyrus. Og det her, det er 78% bomuld og 22% silke. Så det er altså sådan et mega lækker sommergarn. Og prøv lige at spørge, om jeg er vild med de her farver her. Så skal lige se, om der ikke kan blive nok til sådan en lille kort eller en lille nederdel til Leia i striber her måske. Så det er også en beholder. Helt sikkert. Så fik jeg de her Bamboo Jazz. Og det er banderolen er lavet ud af genbrugspapir. Og kan jeg finde ud af, hvad den her den er lavet af? 50% bomuld og 50% bambus. Den beholder jeg også, for jeg kan rigtig godt lide farverne. Så har jeg fået noget her, der er pakket ind i en plastikpose. Det var de der ægge. Yak og bambus. Det er 19% yak, 37% bambus, 36% merinoul og 8% polyamid. Og polyamiden, den er jo så for at give lidt hold, at den er i. Jeg sidder lige nu og læser om, hvorfor man bruger polyamid i garn. Fordi der er, det er rigtig meget en debat, sag. Der kunne man også have brugt silke, men det er så noget for at holde prisen lidt nede. Det her Kathmandu, det har jeg fået et par lækre farver i. Og det beholder jeg, fordi det er ret lækkert. Og så er der den her med, der hedder Tibet. Og det er sådan en vild lækker en her. Hvor det ligesom er sprøjtet ned i. Den vejer ingenting. Det her nøgle her, det vejer 25 gram, og der er lige knap 200 meter i. Og det er 24% yak, 55% merinoul, og så 21% polyamid. Og jeg tror, polyamiden det er den sok, eller den, der ligesom er sprøjtet ned i. Her, fordi man ligesom kørt ulden ned i. Den beholder jeg også. Så åbner jeg den sidste pose over. Og der kom den vilde røde frem. Jeg elsker den her røde her. Den er helt fantastisk. Og det er deres kitmo her. Den hedder Anastasia. Og det er mohair og polyamid. Det elsker jeg ikke. Jeg elsker ikke, når der er polyamid i mit mohair. Der vil jeg allerhelst have silke i. Det må jeg indrømme. Det kan jeg bedst lide. Så den kommer jeg ikke til at strikke i. Og det er lidt ærgerligt, fordi den fås bare i mega fede farver. Så har de deres kitmo her, dolce her. Og dolce, den er 60% kitmo her og 40% af kryl. Det siger også næsten sig selv, at den beholder jeg heller ikke. Så det er også en af dem, der ryger. Så det var ligesom det, jeg havde fået med her fra hvad hedder det, fra Sevik, og der var altså lidt af det, der ryger videre i systemet. Det er søndag aften, og ja, jeg har kastet håndklædet i ringen, og så er jeg gået i seng, altså næsten. Jeg har lagt mig op under dynen med en patent strikprøve, og så skal jeg se lidt film, inden jeg skal sove lidt, og så håber jeg på, at jeg er rigtig frisk i morgen. Men nu får vi lige at se. Det er trælsen med sådan noget forkølelse her. Og ja, det er jo, film skal ses i mørke. Ej, mine øjne, det klør helt sindssygt, så jeg kan ikke holde ud af, at der er ret meget lys. Så det er derfor. Det er blevet mandag morgen, og jeg har det jo på ingen måde bedre. Det havde jeg ellers lidt håbet på, at min forkølelse bare ville forsvinde, når jeg sov. Og det sjove er jo, at Michael og Leia, de har de sidste 14 dage været virkelig, virkelig syge, og jeg har bare været en sådan, lille smule syg. Og nu er de bare raske og friske begge to, og så er jeg ellers bare klar til at gå i brædderne. Så, men jeg vil lige vise dig, hvordan at forstykket på min bluse, den ser ud nu. Det er det forstykket ned, og jeg er helt vild med den her snoning her. Godt lide det der med, at der er noget tekstur i den lille snoning her inde imellem.
Så skal der strikkes noget halskant på. Jeg har ikke helt besluttet mig for hvad endnu. En rullekant tror jeg måske nok, det bliver. Og ribkanten hernede, det er jo bare sådan en lille bitte ribkant. Så skal der selvfølgelig lige sættes ærmer på. Der slutter med en lille ribkant, ligesom kroppen. Og ja, så er den færdig. Jeg har strikket størrelse small her som beta. Og hvis det her med ærmerne, jeg skal være sikker på, at ærmerne kører. Og skal være sikker på, at halsen den sidder ordentligt, inden jeg sender den videre ud. Altså får skrevet opskriften helt færdig og sender den ud til strik. Og sådan er det jo rigtig tit, når jeg prøver en helt ny konstruktionsform af, jeg ikke har prøvet før. Og det var det, det var de her europæiske skulder her. Den europæiske skuldersøm her. Den har jeg ikke prøvet at strikke før. Jeg har kun set den på købt tøj og et par enkelte få strikopskrifter. Jeg skal nok lige vise en her fra Ravelry, der beskriver teknikken sådan super godt. Så hvad hedder det? Det er første gang, jeg lige prøver den af. Og så er det jo meningen, at man normalt strikker den på sådan et kuppelærme, jeg ved, hvor den lige går lidt mere ud her, og går ned, og så sætter man et ærme på bagefter. Og det var den oprindelige tanke. Det var, at jeg ville have sådan et opfrejer-ned ærme. Men så jeg en anden bluse, der også var tynd og lækker. Den her, den er også tynd og lækker. Den vejer ikke ret meget. Indtil videre, så har jeg brugt to nøgler massi, og jeg har lige taget hul på det tredje nøgle Telia. Jeg kommer til at tage hul på et nøgle med sig mere, selvfølgelig. Så det er ikke ret meget garn, der går til den her bluse her. Og derfor så tænkte jeg, at jeg faktisk troede, at eller tror, håber, cross your fingers. Jeg er ret sikker på, at det lige tilsatte ærmer er det, der bliver allerfinest til denne her. Det her, det var en uge i mit strikkeliv. Og jeg arbejder med strikdesign og undervisning hver eneste dag. Og ja, det er mit 24/7 job, som jeg plejer at sige. Jeg arbejder rigtig meget, men efter jeg er blevet mor, så nyder jeg også at holde rigtig fri. Altså træk stikket fuldstændig og ikke tjekke mail og sådan noget. Og når jeg så siger træk stikket fuldstændig, så mener jeg alligevel ikke 100%. For jeg tjekker jo stadigvæk Instagram, og jeg tjekker Facebook. Men jeg svarer ikke nødvendigvis. Jeg svarer kun, hvis jeg synes, det er rigtig nødvendigt, der lige kommer et svar. Så igen, tusind tak, fordi du har haft lyst til at se med.